Fear not the dark, my friend, and let the feast begin. Så står vi her igen en sidste gang. The Ringed City, den sidste af to udvidelser til Dark Souls 3, er ude. Det betyder selvfølgelig, at den skal anmeldes, men det betyder også, at det sandsynligvis er sidste gang, jeg kommer til at stå her og snakke om Dark Souls. I 6 år har jeg stået her med jævne mellemrum og talt til jer om de fantastiske Souls-spil, men nu slipper I måske endelig. The Ringed City er nemlig den sidste udvidelse til det officielt sidste Dark Souls-spil. Ja, en æra er slut, men er The Ringed City virkelig den afsked, som den her fantastiske serie har fortjent? Jeg kunne godt lide Ashes of Ariandel, den første udvidelse til Dark Souls 3, men man kommer ikke udenom, at det var en meget kort oplevelse, som ikke havde vildt meget indhold. Derfor er jeg glad for at kunne fortælle, at The Ringed City er en noget større og fuldkommen eminent udvidelse, på niveau med Artorias of the Abyss og The Old Hunters, som jeg betragter som værende det bedste indhold i Souls-serien og Bloodborne. Dark Souls har altid handlet om cykluser. I The Ringed City lakker alting imidlertid mod enden. Ikke flere cykluser, ikke mere genfødsel og gentagelse. Verden er bogstaveligt talt i gang med at kollapse. Men det er der ikke nødvendigvis noget galt i. Jeg elsker, hvordan den her udvidelse afslutter både hele Dark Souls-universet, men i virkeligheden i højere grad også bare siger farvel til alle os fans, der klamrer os til vores yndlingsspilserie. Dark Souls er nødt til at slutte. Vi er nødt til at give slip på det, hvis From Software skal have mulighed for at lave noget nyt, forhåbentlig fantastisk til os. Eller bare Bloodborne 2. Det vil også være okay. Midt i melankolsk afsked og abstrakte, kollapsende verdener gemmer The Ringed City i øvrigt på nogle af de mest underholdende bosskampe hidtil. From Software formår simpelthen at gøre deres bosser bedre og bedre med hver udgivelse. Der er 4 af dem, og med undtagelse af en enkelt gimmick-boss er de alle fremragende, flotte og intense kampe. Det er ikke nødvendigvis de allersværeste bosser indtil nu, men vi er skam tæt nok på. Udover bosser er der masser af nye våben, skjolde, rustninger og spells. Det eneste der egentlig savnes lidt her er nye ringe, som vi ikke får nogen af i den her omgang. Vi må nøjes med +3 versioner af klassisk ringe, hvilket føles en anelse dårligt. Det er dog rimelig ligegyldigt, for alt det nye udstyr vi får er både super cool og enormt nyttigt. Ligesom da The Old Hunters udkom til Bloodborne, har jeg nu bare fået blod på tanden til flere gennemspilninger for at prøve det nye udstyr ordentligt ad. Områderne i The Ringed City er nogle af de mest opfindsomme og specielle i hele Dark Souls 3. Hvert sted har sin egen ting, som man bliver nødt til at regne ud for at kunne komme ordentligt igennem. Hvad end det underlige engle, der konstant skyder efter dig, eller et område, der nærmest er designet til, at du skal sprinte forbi alle fjenderne, så byder The Ringed City på et par overraskelser, som især hjemmevante Souls-spillere lige skal vende sig til. Derudover indeholder udvidelsen også seriens eneste rigtige forsøg på et puzzle, og det er faktisk et ret genialt et. Hele den her forvirrende, nervepirrende og triste oplevelse kulminerer i en smuk, underholdende og dejligt referencefyldt bosskamp, som fint indkapsler og afslutter oplevelsen. Jeg kunne måske godt, som mange andre, have ønsket mig en lidt mere dramatisk afslutning, men på en eller anden underlig måde er det i virkeligheden lidt perfekt, hvordan det bare slutter. Der er ingen rigtig sejr, ikke rigtig noget, der ændrer sig til det bedre, det er bare slut. Der er egentlig noget meget passende ved det lidt meningsløse i det hele. Dark Souls har været min yndlingsspilserie siden 2011, og indtil Bloodborne forhåbentlig på et tidspunkt bliver til en serie, så vil den nok blive ved med at være det. Jeg har jublet, råbt, grædt, blødt og svedt for de her spil gennem årene, og selvom det er på tide, så er det stadig svært at skulle sige farvel. Men med en så fantastisk udvidelse som The Ringed City er slut på, så er det alligevel ikke helt så slemt.